horizontal prototyping. Hvad, kan du prøve at uddybe det? Vi skal tage idégenerere. Mockups, sketcher med forskellige former. Altså, jeg fik ret godt styr på databaser til sidst. Det er også fordi, vi skal bruge databaser nu i det fag her. Det var ret fedt, synes jeg. Jeg vil også se, hvordan det fungerede sådan inde bagved. Så laver du et F-statement, og så kører du ligesom servomotor. Okay, så kan du se nu. Så er der bevægelse. Vi ses, Maja. Okay. Skal vi søge på printen? Ja, det tager bare smukke ud. Hej. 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 Hej.